Jeg ikke var en sød datter. Nej, det er pisseirriterende. Ja, det gør. Er det helt glat bagi? Nej. Kan du så ikke lige lægge det? Så er det klart. Tak, mor. Så skynd dig og udlægge. Hold kæft. Jeg har det lidt som om, at jeg havde lovet mor at aldrig blive voksen. Og hun ved jo godt, at jeg bliver voksen, og det ved jeg også godt. Jeg vil ikke have, at du skal flytte. Aldrig nogensinde. Nej, aldrig. Jeg har altid lovet hende, at vi skal altid være allertættest, og der skal ikke komme noget imellem os, fordi at vi er hinandens soulmates. Hej, så. Er mor hvor? Ja. Sidder bare derinde? Ja. Hej, mor. Min mor, hun er ligesom lukket sig inde på værelset, og så sad hun og snakkede i går om, hun var nede i sådan et eller andet dybt hul og sådan noget. Ja, og jeg blev ved med at sige til hende, mor, det er bare vandpytter. Man kan ikke se det på hende, men siden jeg var lille, har min mor haft en psykisk sygdom. Altså, det var sådan en knude inde i maven, som bare voksede og voksede. Man følte ligesom, der var et hul i hjertet, ikke? Hun tog nogle gange sådan 25 af de der kodiner om dagen, og så var hun sådan helt dopet-agtig. Og jeg er så bange for, at jeg ikke vil kunne finde ud af at være voksen. Jeg synes ligesom, at jeg har været voksen alt for meget som barn. Og så nu er jeg endelig ligesom blevet ung. Nu er jeg ligesom rigtig barnlig lige nu. Og det har jeg ikke lyst til at forlade, fordi jeg føler ligesom, at jeg får noget tilbage, som jeg havde mistet. Der er sket den store ting, at min far har overtaget en dør ved en biograf. Hele familien skal arbejde der. Mor hun står inde med maden. Far han står nede i billetlugen og sørger for, at tingene de kører rundt, når jeg skal stå i slikboden. Det der arbejde, det er jo sådan et voksen arbejde. Synes du, det er rimeligt, at du skal have tøjpenge? Når skat tager halvdelen af mine penge, så synes jeg, at det er okay. Undskyld, hvordan tror du, det er at blive voksen? Sådan er det jo. Ja, men det er jo derfor, jeg siger, at vi ikke er voksen. Prøv det her. Kig på mig. Du kan sagtens gå ind og tage dit... Gå ind og tage dit tøj og lægge det sådan. Ja. Kig. Nej, hvad er der? Jo. Jeg kan godt forstå mit eget raseri. Jeg kan ikke forstå dit. Nej, men jeg kan heller ikke forstå dit. Jeg kan også godt forstå mit eget. Det er jo også meget nemt. Når du er vred, så bliver jeg også vred. Du kan jo ligesom se, at jeg matcher ligesom dine følelser, ikke? Ja, det er fint. Cheers, mate. Cheers, mate. Skal jeg ikke bare køre med dig? Men du skal køre. Det bestemmer du selv. Det bestemmer du selv. Du er snart en voksen dame. Det er sådan noget som det der. Og mor, der siger, Isabella, du bliver snart 18. Du bliver nødt til at kunne tage de der beslutninger selv. Nej. Kører du selv hjem?